Hej og velkommen til min podcast Fædrenes Fortælling. Så er det blevet tirsdag. Det betyder, at der er et nyt afsnit ud af Fædrenes Fortælling. Og den her gang, der skal vi høre anden del af Nikolajs afsnit. Det er jo det her afsnit her, hvor det er sådan lidt et særafsnit, hvor jeg er ude og gå med Nikolaj, som er en skolelærer, hvor vi hører omkring, hvordan det er for en lærers perspektiv at stå med skilsmissebørn, og hvordan børn reagerer, og hvordan er det, når forældrene de ikke kan sammen, og hvordan er det, når forældrene kan sammen for den sags skyld. Det kommer der også noget om, så det har været en sindssygt fed gåtur. Jeg kender ham jo i forvejen, eftersom han også har været min lærer, så han er en pissefed fyr, og så er han jo politisk aktiv og har en skilsmissegruppe, som han har været med til at lave, som gør noget røvgodt for børnene, hvor de kan få lov til at have et fællesskab og stå sammen på det punkt. Så det er sindssygt fedt. Jeg kunne godt tænke mig at lave noget larm for min podcast. Og egentlig ikke bare for min podcast, men faktisk for et foredrag, jeg kommer til at holde i forbindelse med podcasten. Det er et Fædrenes Fortælling live-event. Det er et foredrag, hvor jeg fortæller min historie, mine oplevelser, mine erfaringer. Der har været en hel del de sidste 4 år. Jeg kommer faktisk til at fortælle i forhold til min og min ekskærestes historie, da vi var sammen. Ikke den hele, der er 13 år, der er ret meget, jeg kan fortælle, men i hvert fald brudstykker af, hvad der er vigtigt. Så fortæller jeg selvfølgelig omkring vores skilsmisse eller vores brud, fordi vi var jo ikke gift. Og så fortæller jeg omkring de erfaringer, jeg har både med familieretshuset, familieretten, kommunen. Hvad sker der, når det er, at der lige pludselig kommer en hulens masse underretninger? Hvordan skal man forholde sig til det her? Hvordan skal man forholde sig til, når det er, at man lige pludselig bliver anmeldt for vold, eller at man bliver indkaldt til afhøring, fordi at nu skal der også laves et polititilhold på falske anklager, og alle de her ting her, som jeg nogle gange har oplevet. Hvornår er det godt at få en advokat på? Det er der også delte mening om. Jeg har min mening, men det alle sådan nogle ting her, det kommer jeg ind på i foredraget. Så jeg håber, I har lyst til at være med. Der er stadigvæk billetter tilbage. Hvis man gerne vil bestille billet, så koster det 100 kroner. Det er inklusive kaffe, kage, sodavand og vand. Det har jeg valgt, at det skal være med i prisen. Og det man gør, når man skal ind og bestille, det er, at man går ind på min Facebook-side, ind under begivenheder, så ligger der et link til billetter der. Jeg lægger det også ind på selve siden. Hvis man gerne vil bestille det ind over Instagram, så går man ind på min Instagram-profil. Der ligger der et link i bio, hvor det er, at man kan bestille billetter der. Og ellers så kan man gå ind på, jeg tror det hedder fædrenesfortælling.safeticket.dk /FF live event ude i et. Og Fædrenes Fortælling er selvfølgelig uden og alle de her ting her. Jeg tror det er AE i stedet for. Men ellers så kan man finde den på Facebook og Instagram. Og så kan man købe billetter der. Det er den 6. januar, det er klokken 19 til 21 har jeg sat det til. Og det foregår i Solrød. Så hvis man har lyst til at komme med, og man har lyst til at høre min historie og støtte podcasten, fordi al overskud går til podcasten, så jeg har råd til et par nye mikrofoner, eller at kunne få lov til at kunne køre rundt i landet og snakke med jer, og alle de her ting her. Det er sådan noget, det kommer til at gå til. Så støt op og kom med ind. Det kunne være fedt. Men ellers er der ikke andet end at sige, at jeg håber, I nyder dagens afsnit, og god lytter. Men det der med, når de har den, og hvor man måske kan mærke på mor, lad os nu sige, det er mor, der har børnene hjemme, ja. at så bliver, der kan det godt være sindssygt hårdt at være enlig, ikke? Jo. Altså så de kan godt se lidt frem til torsdag og fredag, når hvis der er 4 dage hjemme hos den anden part. Ja. Men hvis den anden part så bor i et forhold, hvor børnene helst ikke skal ses og heller ikke høres, vel? Ja, præcis. Eller fordi og så er der måske en ny lillebror eller ny lillesøster at tage hensyn til og sådan noget. Ja. Det kan vi mærke. Altså ængstelsen, altså det vi modtager mandag morgen. Ja. Det er et barn i gråd og opløsning. Det kunne jeg godt forestille mig. Altså, jeg tror virkelig, at hvis man som forældrepar er gået fra hinanden, og lad os sige, at man så ikke kan sammen. Det er faktisk også min situation, ikke? Ja.
Så hvis vi tager mig og min eks, vi kan slet ikke sammen. Der er ingen kommunikation, der er ingen samarbejde eller noget som helst andet. Og så har vi 2 døtre, hvor den ene bor hos mig, og den anden skal egentlig til at i pleje, eller på bosted, eller hvad det er, kommunen nogle gange finder ud af. Ikke? Ja. Men så har jeg også min kæreste, som både elsker mine børn overalt på hele jorden, og kan også synes, det er noget af det mest irriterende i hele verden. Ja. På grund af min eks. Ja. Fordi hun kommer ind og ødelægger det. Jamen, fordi hun får lige pludselig fuldt med i parken. Man kunne godt acceptere den første del. Det er meget hyggeligt. Det er rart, det er hyggeligt, og man kan sgu godt kaste kærlighed af sig. Præcis. Man behøver ikke at være blodsbeslægtet og alt muligt andet. Altså, Nej. Det er... Lige præcis. Og så får vi jo et barn for nu lige over et år siden, ikke? Og der havde vi virkelig en snak, der hed så, hvordan gør vi det her? Ja. Altså, hvordan gør vi det her allerbedst? Men det vil sige, Så du er far hun er med i det. til... Er du far til 4 nu? 3. Du har 2, der bor hjemme med den... Nej, jeg har 2, der bor... Jeg har 2, der bor hos mig. Ja. Min søn, som jeg har fået med min nye kæreste. Okay. Eller ny og ny, det er jo ikke mere. Vi har snart været sammen 4 år, ikke? Og så har jeg 2 døtre med min ekskæreste. Var det hende, jeg mødte, da jeg mødte dig engang i Rødvig Strand? Eller i Faxe? Det er simpelthen så mange år tilbage. Ja, i Rødvig, ja. Boede du deroppe? Ja. Det tog mig... Altså, det eneste tilhørsforhold, jeg havde deroppe, så det var hendes familie, ikke? Ja. Så det tog mig hvad? Jeg tror, det tog mig den gode side af 6 år at vende mig til at bo der. Ja. For jeg havde ikke nogen... Hun inviterede mig aldrig ind til hendes vennekreds eller Nej. noget som helst andet. Altså, så jeg var bare mig. Ja. Og så havde vi jo bare et forhold, der var åndssvagt turbulent. Ja. Og var det i alle de 13 år, vi var sammen, jo. 13, det er altså også lang tid at gå. Ja. Der har sikkert også været gode øjeblikke, men det er rigtigt, det er sådan ups and downs hele tiden, ikke? Jamen altså, jeg har prøvet sådan efterfølgende sådan at prøve at gøre det sådan lidt op. Og der var... Altså, de 13 år, der var 90% måske dårlige, og 10 var måske gode. Men man blev der for børnenes skyld. Ja, og jeg blev der, fordi jeg var sindssygt forblændet. Altså, hun vidste lige præcis, hvad hun skulle sige, og hvordan hun skulle snøre mig rundt om sin lillefinger, så jeg halsede efter hende som en eller anden hund, ikke? Altså, Ja. Nå, okay. Ja, men det var helt vildt. Altså, hun kunne smide mig ud af vores hus og bede mig om at pakke mine ting og skride. Ja. Og så kunne jeg stå og være totalt modstridende på det og sige, nej, det vil jeg ikke, og jeg skal være her, og tude, og alt muligt lort, ikke? Og så gør jeg det til sidst, hvor efter hun en halv time efter, når jeg var kommet på toget og mod mine forældre, og så kunne hun ringe og sige, nu har du bare kommet hjem igen, og var totalt gal, ikke? Ej, for helvede. Hvor det bare var sådan, Men så er du bare blevet, okay. Undskyld, bare lidt manipuleret rundt. Fuldstændig. Jeg var totalt manipuleret, og altså... Men vi har alle sammen sider, hvor det er. Altså, jeg tænker, vi alle sammen. Jeg har sgu også øjeblikke, også for sådan helt tilbage fra min ungdom, da jeg var, inden jeg var fyldt 20, hvor jeg håndterer et andet menneske som noget, hvor jeg bare, i dag er jeg bare overhovedet ikke stolt af det. Ja, 100%. Jeg tænker, at det værste er, at vi har nok alle de der sider, hvis man kommer langt nok ud, eller det fortsætter ud af et dårligt spor. Ja, men prøv, det har jeg jo også selv. Altså, har jo også selv noget, hvor det er, jeg har udtrykt mig forkert, hvis man kan sige det sådan. Ja. Men stået og svinet et andet menneske til, hvor jeg kan stå og kigge tilbage på mit 15-16-årige jeg og stå og tænke, altså... Men jeg synes, det er vildt i forhold til skilsmisse, det er, at alle af vores ungdomsvenner, der bliver gift, så er vi kun 2 tilbage af par. Okay, det er vel sindssygt, hva'? Hvor resten er gået fra og fundet nye partnerskaber, har det godt og alt muligt andet. Ja. Men der har vi jo siddet på sidelinjen. Altså, jeg tror, nogle gange, når vi sådan... jeg har snakket med min kone om det der med, når vi har været til bryllup og sådan noget, hvor man har tænkt, lige præcis de her 2. Ikke fordi de passer mega godt sammen, men den måde, de er som mennesker, de skal nok få det til at fungere. Det bliver det her par, der kommer til at holde 100 år. Ja. Selv mere end os andre, du ved. Ja, lige præcis. Og det er nogle af dem, der var de bedste til at blive allermest uvenner. Ja,
Ja, og det er jo... Og det er jo, altså jeg vil sige, for mit eget vedkommende, der var der nogen, der var i chok over, at vi gik fra hinanden, mig og min eks. Men altså, hvor det bare sådan, ja, men på facaden var alt jo også bare pissegodt. Mm-hmm. Altså, alt var jo perfekt. Totalt glansbillede. Men hold kæft, hvor kan det knække ens kammerater. Ja, og veninder og venner. Nej, hvor det kan knække, mand. Det giver sådan en stor knæk på selvtilliden. Ja, fuldstændig. Det er jo helt fundament, der bare ryger. Ja. Det er det virkelig. Altså. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, altså, det der med at være skilsmissebarn, ikke? Ja. Hvis du nu også tænker på eget liv og sådan noget. Ja. Jeg tænker, den der higen efter accept. Ja. Er det ikke noget, man fortsætter ind i voksenlivet også? Jo, det er det. Altså, er der ikke et eller andet i det der med, at man... er der ikke et eller andet i det der med, at... Altså, nogle de ender jo fandme på de endeløse jagtmarker, ikke? Jo, altså og andre, de finder sammen med det ene... Altså, undskyld mig, det ugunstige forhold efter det andet. Ja. Vi kan gå ned omkring havnen her. Vi får godt nok modvind. Ja, så skal vi gå op her igen, og så rundt. Jamen, det kan vi godt. Så får vi vind. Nej, vel lidt. Vi kan godt vinde fra øst. Ja. Nej, vi må finde ud af det dernede, så går vi bare. Så kommer vi modsatte vej. Jamen, det er bare for, at det ikke lige kommer sådan ind i mikrofonen. Men jeg synes bare, det der med... Og jeg tror også, det ligger sgu også lidt tændt i mig. Der var et eller andet... Altså, der sidder sgu da også et eller andet tilbage i nakken. Det der med at jage anerkendelsen, accepten, kærligheden, whatever. Det gør der da uden tvivl. Fordi at man har været der et eller andet sted, både som barn eller et eller andet. Og de der følelser kan godt komme op i folk igen. Altså, ja. Og det, altså, jeg vil sige, for mit eget vedkommende, der den måde, jeg får allermest motivation på, både i mit privatliv, men også i mit arbejdsvirke, det er ved at få ros. Ja. Det er virkelig ved at få at vide, at du har gjort det skide godt. Og det behøver ikke engang være særlig meget ros, bare en lille smule. Jamen, så er jeg helt op at ringe. Ja, helt sikkert. Men det er, at jeg tænker, det kan ligge... Altså sådan, jeg tænker bare, at sådan nogle svigt der tidligere kan godt være med til at fremelske det behov, ikke? Jo. Og så er der andre, jeg tror ikke, der er nogen mennesker, der går igennem livet, der ikke gerne vil have ros og anerkendelse. Det tror jeg simpelthen ikke. Der er ikke nogen, der fungerer optimalt uden. Nej. Men, det tænker jeg heller ikke. Men det er bare, der er nogen, der har et større behov end andre. Jeg tror altså et eller andet sted, så det der for at vide, at du er god nok hele tiden, eller der er kærlighed til dig, eller whatever. Ja. Og især hvis børn skal opleve det der med, at de lige pludselig ikke er midtpunktet for mor og far. Men mor og far kaster interesser andre steder hen, og konkurrencer for andre børn, og lige pludselig er der et nyt barn i et andet, altså hos far eller hos mor, der man også skal forholde sig til. Og sådan noget. Men det tror jeg faktisk er noget, som rigtig mange børn oplever, enten fra den ene forælder eller fra begge. Mm-hmm. Det her med, at og jeg tror egentlig, det er ret naturligt for forældrenes side af, det her med at have været i et forhold i lang tid, og så lige pludselig være i gåseøjne fri. Ja. Det tror jeg virkelig kan kaste noget af sig, hvor man tænker, nu skal jeg bare ud og have det pisse sjovt. Og så tror jeg faktisk, man får sat sine børn lidt i baggrunden. Og det tror jeg er sindssygt farligt. I hvert fald den uge, hvor du er børnefri, ikke? Jo, men jeg tror faktisk også, jeg tror sgu, der er mange forældre, der også gør det i den uge, hvor der er de her børn. Ja, det kan godt være. Altså, enten så sidder de og har sig selv for meget i sin egen selvynk. Det kan jeg ikke genkende til. Altså, da mig og min eks gik fra hinanden, jeg var sindssygt ked af det. Ja. Og jeg var sådan, nej, og hvad skal jeg gøre? Og mine børn var slet ikke særlig meget i fokus for mit vedkommende. Jeg prøvede at gøre alt, hvad jeg kunne for, at de havde det godt, men jeg havde dem slet ikke i den fokus, jeg skulle have haft dem i. Nej. Fordi jeg skulle have glemt mig selv den uge, jeg havde dem. Og så skulle jeg have taget mig af dem. I stedet for, at det gjorde jeg slet ikke. Altså det er også, og det er rigtigt. Altså også hvis du bare har... Jeg tænker også, hvis der kan være mennesker, der i forvejen er optaget af denne her anerkendelse, accept, jage den, eller et eller andet. Ja. Man kan
der er jo også mennesker, der har haft sådan flere forliste forhold på bagagen ud over et, ikke? Så opnår de flere og har børn på flere ægteskaber og alt muligt andet. Ja. Altså, jeg har altid synes, det var vildt, at de mennesker kan fungere, fordi jeg tænker... Altså, jeg må bare sådan tænke, alene regningen til børnepenge, det må sgu da tynge noget i ens økonomiske muligheder. Ja, for helvede. Altså, det værste er, at den regning stiger jo hvert år, jo. Jeg tror, den ligger på 1.500 eller nu, og for 25 tror jeg, den stiger med 100 kroner eller sådan noget, ikke? Jo, men også, og det er bare det. Altså, jeg tror, at dem, der så også modtager de 500 kroner om måneden, de vil sige, at det her, det slår som skrædder i hovedet. Ja, fuldstændig. Altså. Men det er bare alene prisen, bare for daginstitutioner og så videre. Jo, lige præcis, ikke? Altså, jeg kan... Heldigvis er min pige så stor, så hun går i skole. Ja. Men der er også lige en SFO, ikke? Jo. Den skal der også lige betales for, og hun er også så stor nu, så det der med tøj, hun skal bruge nyt tøj hele tiden. Ja. Fordi enten så får hun slidt det op, eller så har hun lige skjult, at hun har haft den samme t-shirt på i 4 dage, så den stinker bare mukken gnu, ikke? Altså, så er der bind, og... my god, mand. Ja. Altså, jeg vil sige, det er ikke noget. Det er ikke sådan... Det er ikke der, hvor jeg mærker. Det tror jeg, man gør på andre skoler. Der, hvor jeg er, der mærker jeg ikke, om folk de er enige forældre eller ej. Ikke børnenes påklædning og sådan noget. Det ved jeg, der er andre steder. Ja. Altså, der vil være nogen, hvor man kan sige... Far var sgu aldrig skabt til det der, men der er virkelig børn, der ikke har valgt deres forældre selv. Ja, det er der bare jo. Altså. Og det ved jeg jo også fra den helt professionelle del. Jeg sad som formand for børn og med familieudvalget i Vordingborg Kommune i 4 år. Altså, vi har 2 udvalg. Jeg sad for det politiske organ, der sad og havde med forvaltningen og budgetterne og så videre at gøre. Ikke? Og altså, der kan man sige, vi kunne bare se på statistikker og tal. Det så ikke godt ud, vel? Nej. Altså, der har vi bare her vi er bare hårdt ramt og hårdt udfordret på nogle sociodemografiske rammer, som man længere nordpå ikke har i samme grad. Ja, nej. Og det bærer sig også ind i børnelivet, ikke? Altså, jo. Fordi der er mennesker, der finder sammen, som ikke får det til at... Altså mennesker, der i forvejen er udfordret, finder sammen med mennesker, der søger lige part, ikke? Og så får de børn sammen. Og altså, dem er der en del af, det er desværre. Ja, altså, det er der virkelig. De kan gå, undskyld mig, i forhold til kærlighed, for du har koldt vand. Ja. Jamen altså, det vil jeg egentlig også sige, altså, der er jo nogle steder, hvor at de her familier her er værre end andre. Jeg tror egentlig, du har ret i det der med, jo længere nordpå du kommer, jo bedre bliver det, men jeg tænker også, at jo længere sydpå du kommer, jo værre bliver det. Nej, men det er faktisk, når vi kigger sådan på tallene, det kan godt være, at vi lige er en my over, men vi er bare i et område hernede, hvor det er, jamen, der er bare flest kun med grundskole som uddannelse, der er bare flest med ufaglært jobs, der er bare flest, der har det dårligt med økonomien, der er bare flest, der har fedme og sygdomsproblematikker og livsstilssygdomme. Altså det er ligesom, at alle dårligdommene bare følger hinanden. Ja. Men tror du, det er den der socialarv? Ja. Altså den har vi, og vi har nogle områder, hvor det er. Ja. Både, det gælder alle, både det sydlige og det sydlige Sjælland, at nogle områder er værre end andre, ikke? Men overall, når vi kigger på det, så bonger vi så desværre nogle kedelige rekorder nogle gange. Ja, det er der virkelig. Så. Men når man så har med de familier at gøre, og barnet kommer i skole, og måske ikke er så glad, og mor og far kan ikke rigtig finde ud af det, og de har ikke rigtig ressourcerne til at kunne finde ud af det og sådan noget. Er der så noget, som man som lærer eller kommune for den sags skyld? Jeg tror, den er ganske med den næste kærlighed, og så kan børn kan man have en opmærksomhed på det i skolen, og der kan være jeg ved ikke, hvad man kalder det nu. Det er trivselscoaches. Ja. Altså, der kan være mange ting at snakke. Man kan også få tilknyttet skolepsykolog. Ja. Man kan søge hjælp i forvaltningen. Man kan lave en indberetning, hvis man har en bekymring for barnet. Ja. Og så kan forvaltningen sætte nogle ting i værk.
nogle hjemmehuse eller altså andet. Men der er vi så langt ude, at familien virkelig udfordrer. Ja. Ja, okay. Men jeg tror ikke, at man har noget til sådan den ganske almindelige skilsmisse Nej. barn, Nej. hvor forældrene også er økonomisk udfordret. Der tror jeg ikke, at man har. Altså, der er nogle andre ting, der ligesom så også kommer i spil, altså fordi hvis det er der, altså før du sætter ting i værk, tænker jeg. Ja. Men uden at... Fordi jeg tror ikke, der er ikke ressourcer til at nå alle. Nej. Så det bliver også, altså det bliver koldt og køligt, men der bliver nødt til at blive prioriteret, ikke? Jo. Og så er der jo nogen, du ikke ser. Eller Ja. Jamen, altså. den stille pige, eller et eller andet. Eller... Ja, præcis. Jamen, altså, jeg snakker meget ud fra eget altså perspektiv og egen erfaring. Altså, min ældste datter bor i en kommune, som ikke har nogen ressourcer. Ja. Har ikke nogen penge. Lidt syd for Køge, så kan man jo selv bestemme sig for, hvor det er henne. Hvor er det? Ja, syd for Køge, ja. Og de har jo bare færre muligheder, end du har måske med velhavende kommuner. Altså. Ja, men altså, jeg kan sige så meget som, at hun har været i kæmpe mistrivsel i 4 år. Og kommunen havde valgt at... Altså, det har jo været fjerde familiebehandlingsforløb nu, ikke? Hvor det bare sådan, jamen prøv at høre her, venner. Altså, hun kan ikke mere. Altså, hun er blevet psykisk dårlig, og alle de her ting her, og der kan ikke blive passet på hende der, hvor hun er, og altså alle de her ting her, ikke? Mm. Og så er hun... og nu så, fordi hun er blevet 13, så dækker barnets lov. Ja. Så nu har hun selv sagt, at hun gerne vil anbringes, ikke? Ja. På et bosted eller en plejefamilie. Ja. Så nu har de været nødt til at gøre noget ved det. Så nu står hun til at forhåbentlig at blive anbragt, ikke? Ja. Men der var der først alle mulige andre ting op at vende, om man skulle begynde at køre et nyt familiebehandlingsforløb, eller forløb, ikke? Men det er jo fordi kommunerne prøver altid at lave det mindst indgribende først. Ja. Og det er, altså... Problemet er bare, at... Godt være, det ikke kører så langt ud i denne her sag, så man kan sige, at du er forbi. Altså, det... Ja, altså hun var jo sådan, så altså, hun ville jo ikke snakke med nogen til sidst, fordi hun siger, far, jeg har snakket med kommune i de sidste 4 år, der er ikke noget, der hjælper. Det er lige meget, hvor meget jeg råber og skriger, at jeg har brug for hjælp, eller hvor meget jeg råber og skriger, at det sker herhjemme. Er det hende, der bor hos din eks? Ja. Og hun kan ikke komme hjem til dig, Bo? Nej, altså det har været sindssygt svært at skulle anerkende, men vi har simpelthen ikke kompetencerne til at kunne give hende det, hun har behov for. Ja. Og hun har så selv valgt at bo hjemme hos min eks, fordi der ikke er nogen regler, ikke? Og det siger hun ret klart og tydeligt. Ja. Jeg kan ikke bo hos dig, far, fordi de regler og rammer, I har derhjemme, dem kan jeg ikke leve under. Og vi har altså ikke nogen hårde regler. Nej, altså, man hjælper til derhjemme med at tømme opvaskemaskinen, eller tager ud af bordet, når man er færdig med at spise og sætter sin egen tallerken i opvaskemaskinen, eller man rydder op på sit værelse en gang om ugen, og vi skal nok hjælpe til, og du ved, sådan nogle ting, ikke? Ja. Så det er ikke, fordi vi kører et hjem med hård hånd og står og siger, nu skal I gøre sådan, og nu skal I gøre det, og det. Overhovedet ikke. Det er kravsituationer, hun kan dem slet ikke. Nej. Så for et år siden, da min eks, hun var sigtet for vold på hende, min ældste datter. Og hun gjorde vold mod den næste datter? Hun var i hvert fald sigtet for det. Hun har aldrig blevet dømt for det, så jeg kan aldrig sige, at hun har gjort det jo. Nej. Der var det meningen, hun skulle have været i netværkspleje hos hendes mormor. Hvor at mormor så sagde, at det kunne hun godt, og alle de her ting her. Og jeg var sådan, jamen for helvede, du skal være mormor. Du er en af de steder, hvor hun føler sig tryg, og hun føler, hun kan komme hen og være sikker og sådan nogle ting. Ja. Du skal ikke være plejemor, fordi det så snart du begynder at sætte krav til hende, så kommer hun til at stejle fuldstændig. Det skulle hun nok klare. Og der gik måske 2 uger, hvis det kan gøre det. Ja. Hvor at kommunen ringede mig op og sagde, nå,
Din ældste datter kan ikke være hos sin mormor alligevel, og mormor har valgt at takke nej tak til at skulle være i en netværksplejefamilie, fordi hun skal være mormor og ikke plejemor. Okay, og hvad gør vi så herfra? Og så har de bare ikke vidst, hvad de skulle gøre. Nej. Det lyder som en vanskelig sag, mand. Ja, den er sindssygt vanskelig. Altså, nu fik jeg aktindsigt her i fredags, må det være. Tror jeg, det var. På min yngste datter. Det var lidt over 2.000 sider, ikke? Og min ældste er i hvert fald dobbelt så lang, ikke? Med underretninger og... Altså, der er ikke 2.000 underretninger, vel? Nej. Der er 14 underretninger de sidste 12 måneder på min ekskæreste. Fra fagpersoner? Ja. Wow. Kommuner og politiet har lagt 2. Ja. Bare inden for de sidste 2 måneder. Men du er jo også ekstremt hårdt ramt i forhold til en skilsmisse i forhold til andre. Nå, der er en grund til at lave podcasten, jo. Ja, det er også ret Det er jo vildt. både så jeg kan komme ud og snakke med andre, men også for at kunne hjælpe andre og ligesom fortælle, at man er ikke alene i det her. Fordi det var det, jeg selv følte, da jeg stod midt i min skilsmisse, ikke? Altså, jeg har en erfaring fra igennem venner, ikke? Mm. Altså, hvor det også bare var... Det var simpelthen... De er verdens sødeste mennesker. Min kammerat er stadigvæk min verdens bedste kammerat og verdens sødeste menneske. Ja. Men for søren, hvor synes jeg lige pludselig, at en skilsmisse fik det værste op i den anden. Ja. Og jeg så bare og oplevede, og det var sådan flere år i træk, hvor knækket han blev gang på gang. Ja. Altså hver gang han var sådan, han rejste sig lidt op, så fik han ellers en med stegepanden direkte. Ja, og så lægger han noget lige præcis. Så lægger man bare i gulvet, ikke? Altså. Og samtidig så, undskyld, lad mig sige det på den måde, jeg kunne se, hvordan det økonomisk jo tærede ham, og der var en anden, der profiterede. Ikke fordi det var hans penge, der sådan gik, men bare fordi det gik godt for den anden, og mødte en ny mand og alt muligt andet. Ja. Men hvor jeg tænkte, du er simpelthen... Taget betragtning af, at det er dig, der har taget skridtet, det er dig, der har fået nye forhold og alt muligt andet, så synes jeg godt nok, det er vildt så meget, du bliver ved med at sparke til ham, der ligger ned. Ja. Altså, hvor meget galt kan han have gjort dig, siden at du har brug for at lægge ham så meget ned så mange gange. Ja. Og det var sådan gennem hele barnet, altså. Ja, men det fortæller, og det er jo næsten det værste, ikke? Fordi det er jo ikke, både for manden og kvindens side af, så behøver man jo faktisk ikke at have gjort noget som sådan, før man egentlig bare er mega modbydelig over for hinanden. Ja, fordi der er så mange følelser at glemme. Ja, og det blev også, altså de sad også i en retssag, og det var den ene, der havde fundet en anden partner, og du ved, og så gik advokaterne i kød på dem, ikke? Og det var ikke kønt. Og det... de har fandme gjort, hvad de kunne for at hele tiden at agere. Altså at være professionel i forhold til deres barn, hvis man kan bruge det ord. Ja. Men at få det til at lykkes, ikke? Jo. Jeg kan også huske, at god aften. At min kammerater fortalte om... altså der var de der øjeblikke, når man mødtes fælles som en eller anden... Fordi barnet måske var sygt, eller der var noget, ikke? Hvor de kunne mærke begge to, de lagde alt nag, og alt grudge blev lagt til side, fordi nu var det handlede om, ikke så meget. Hvor de lige måske, jeg siger ikke, de kunne mærke gnisten, men de kunne mærke anerkendelsen af hinanden, og måske lige... og heldigvis er tingene blevet bedre. Mm. Men det var for mange år, hvor den var alt for galt. Ja. Og det værste var, at vi andre, jeg kunne som ven, så var jeg simpelthen så, fordi vi var unge og glade for livet og var begyndt livet. Ja. Jeg kan huske, at jeg tog det også lidt hårdt på hans vegne, fordi hun var simpelthen så sødt en menneske. Ja. Og jeg tror, at vi også følte, at vi mistede også noget, da det var. Så det var ikke sådan en... Altså, det var aldrig sådan et had til, hvad er det, du har gang i? Det var mere den her uforstående. Vi kiggede udefra og var sådan helt uforstående. Hvordan kan det være, du er sådan? Altså, hvorfor du bliver sådan her? Det behøver ikke at være sådan her. Nej, lige præcis. Og det er jo... Altså, jeg har også nogle kammerater og nogle veninder, hvor det er, de også er gået fra hinanden. Hvor man også står og tænker, altså, hvordan kan I være sådan her over for hinanden? Altså, hvordan kan I være så modbydelige over for hinanden? Ja. Og tit og ofte er det jo dem begge to, som bare er nogle
fucking røvhuller over for hinanden. Ja, og man kan ikke rigtig... Det bliver altid svært at sætte, hvor den starter. Ja, Hvem det er kaster det den da, første sten? Det er jo nok svært at vide, fordi ja, så kaster du den første sten efter skilsmissen, men du var måske skyld i, at den kom i første gang og sådan noget. Og så står man lidt der, og man har faktisk ikke rigtig lyst til at vælge side. Nej. Men alligevel har du så snakket med den ene, så har du nærmest dårlig samvittighed over for den anden. Fordi nu har jeg også lige snakket med ham eller hende, eller du ved, et eller andet, hvor man bare tænker sådan, fuck mand, altså. Nej, men det var bare, alt er lige det rart at se min ven nu i noget, der fungerer, og det er dejligt. Og se ham med et glad smil på, og måske også sit handler i de samme mønstre. Ja. Jeg kommer ind i den samme game, men jeg glæder mig altid til at se ham. Nå, det var godt. Og vi har også været til fællesfester siden, og sådan noget, hvor det er, man har set, at de har ageret som mor og far, få det til at fungere. Jeg det er dejligt, kan huske, jeg så en pige, der var overlykkelig, og holdt en tale om, hvor lykkelig hun var over, at det hele var samlet igen nu. Fedt. Så det var egentlig meget, det var en fed oplevelse. Ja. Og alle var meget enige i, at alt, hvad der var sket, var ikke godt. Nej. Altså, der var blevet meget i tættesæt med bordene og sådan noget rundt, ikke? Ja. Så. Altså, jeg var ude at gå med en far, og ham og hans ekskone var gået fra hinanden, og var bare, altså, de var bedste venner. Ja. Efterfølgende, ikke? Ja. Og han fortalte omkring det her med, hvordan de var med til de forskellige skolefester, og hvordan de holdt konfirmationer sammen, og 18 år, så 20 år, så hvad der nu ellers var. Ja. Og så til sidst, så siger han til mig, at hans ekskone skulle giftes med en ny mand, og de alle sammen tog altid på ferie sammen. Ja. Men ekskonens far var desværre gået bort, så han fulgte hende op ad kirkegulvet. Hvor jeg bare var sådan, hold da kæft, mand. Det tror jeg ikke, jeg kunne. Nej, præcis. Altså, det er rimelig stort. Stort et menneske skal man ikke være for at kunne sige, ved du hvad, den tager jeg sgu. Jeg skal sgu nok følge op af det kirkegulv. Den er ret vild. Altså, det er helt vildt, og jeg vil jo ønske, at det kunne være sådan mellem mig og min eks. Ja. Jeg tvivler det rigtig meget, men jeg vil ønske, at det kunne være sådan, så vi bare kunne snakke om vores børn. Men det, jeg synes, der er jo frygteligt, fordi tabet er jo lige stort uanset det. Men det er så også, nu siger jeg ikke, fordi nu har jeg hørt din historie, så det vil jeg ikke sige. Det var sådan, den er ret exceptionel. Men i de her tider med Tinder og med Flow, altså med en fjernbetjening, det er blevet meget nemt. Både at blive skilt, og skilsmissen kan du sgu ordne over nettet, ikke? Præcis. Gå ind på borger.dk, så søger du bare, så det... Ja, den største bekymring hos den ene part kan være... den her vej, den ene part, altså, det er... Det der ved du godt, ikke? Det er flere ting ved skole. Nå, men det kan være sådan, du ved, altså, så kan de tage en snak om, de godt kan erklære sig som single på Facebook og social media, ikke? Jo. Og det skal jeg skrive min profil. Præcis, og det der med at erklære sig single på de sociale medier, det er den største sociale erklæring, du overhovedet kan lave. Ja. Og så er forholdet i hvert fald slut, hvis der man har... Det er ikke fordi, du underskriver papirerne. Eller? Nej, fordi det er der ikke nogen, der kan se jo. Nej. Men så kan du lige fortælle resten af verden, se, nu er jeg single igen. Og det er bare det her med, at altså de her tider her, derfor så er vi som voksne, og det var egentlig bare tilbage til det her med, hvordan er det, man møder barnet. Jeg tror, at vi kan have vores... Det er bare nye tider. Vi oplever det så ofte, så det er bare blevet normalt. Det er lige så normalt, som når folk de siger, lige tager en pause fra arbejde på grund af stress. Eller, Altså, det bliver sådan en folkesygdom, ikke? Jo. Det er jo ikke engang en sygdom, det er bare noget, man kan. Ja. Ligesom jeg kan gå til sport. Altså, groft sagt, vi hører det hele tiden. Ja. Der bliver aldrig bygget flere lejligheder, fordi alle skal have lejligheder, hvor de skal have plads til deres familie, de får hjem en gang imellem. Ja, præcis. Lige præcis. Altså, jeg skal have 2 værelser, fordi jeg har 2 børn, ikke? Mm-hmm. Måske vil jeg nok sige, dengang jeg voksede op i 80'erne som barn, og oplevede det, altså der kunne jeg jo aldrig forvente at få mit eget værelse, hvor fanden jeg så endelig kom hen, Nej. og jeg skulle besøge min far. Nej. Og det er bare sådan, den ligger lidt nu, ikke? Altså det her, vi skal have... Altså, vi er vant til, at vi har 2 biler, vi har ikke kun 1 bil. Ja. Mor arbejder. Fordi, altså, jeg kan huske, min mor, hun skulle jo vende sig til det.
Altså, Ja. hun planlagde det jo. Nå, okay. Altså, hun vidste godt, den var gal. Ja. Men det var bare tilbage i en tid, hvor der var det altså ikke så nemt lige at være enlig kvinde med et barn. Nej. Så hun havde jo, altså hun har fortalt mig, hvordan hun begyndte jo sådan at hente, bringe. Altså, helt blandt min far udenom det her Ja. med at være far. Ja. Bare tage alle pligterne, lave maden, lære rutinerne og alt sådan noget. Ja. Så en eller anden dag skulle hun pakke hans kuffert, når han nåede endnu en gang med skrevet ud i byen og ikke kom hjem til aftalt tid, eller hun vidste, nu har han været ude og hvad fanden han har føjet rundt, ikke? Ja. Altså, så kom han vel groft sagt hjem til 3 pakkede kufferter ude på gangen, eller hvad fanden han har oplevet, ikke? Altså, jeg kan jo ikke huske en skid af det. Det er meget briefly, jeg kan huske ham i den der lejlighed der. Men tanken om det her med, at hun gjorde det, men det kan alle bare gøre i dag, fordi alle har, altså det er normalt, du har din egen bil. Familier har 2 biler, de har ikke en, som man havde engang. Nej. Begge kan have et arbejde. Altså, det er ikke unormalt, at man kan godt have, at kvinden er bedre lønnet end manden, og så videre, og så videre. Ja, Altså, vi har også nået en tid, hvor kvinder er bedre uddannet, end manden er. Ja, altså. Så den er ikke... Der er flere mænd, der bliver slået nu. Ja. Eller føler sig slået tilbage, eller sådan. Og lidt i denne her, med al den viden og med alt det, så vil jeg jo stå som lærer, fordi det er blevet så... Det er normalt, det her. Det er noget, man kan og gøre, og det valg tager man. Ja. Ligesom hvis jeg vil vælge at stoppe med dårlige vaner og gå i fitnesscenter i stedet for. Jeg tager en livsvalg af en eller anden art. Ja. Så tror jeg bare, at den der proces, eller i det møde med barnet, så har vi det, så kan der vel godt gå sådan lidt kynisme i det. Det tænker jeg også. Prøv at høre. Det er mor og far kun af. I finder nok ud af det agtigt. Ja. Jo, men tror du egentlig, det er sådan, man måske tænker og siger det her med, ja, altså, og det skal nok gå, men hvor man måske ikke tager altså, perspektivet for barnet med, og ligesom får sagt... Jamen netop som du sagde før, det der med, jamen for barnet, der er det fundament, det er en krise, der er lige så stor, som hvis der er mistet et familiemedlem. Ja. Men fordi vi bare... Altså, det bliver lidt ligesom at snakke til teenager, der har sådan første kærestesorg. Ja, du ved. Det er en løgn jo. Tiden læger alle soveagtigt, ikke? Det bliver sådan lidt til barnet. Ja, men det gør forældre nu om dagen. Ja. Det er sådan, det er. Ja. Undskyld mig, lidt Mette Frederiksen. Lad at leve med det. Ja. Ja, men det er jo godt virkelig lidt som om, at man i realiteten faktisk siger til barnet sådan, jo, men du er en af de normale nu. Fordi det er mere normalt. Men altså, når man rækker hånden. Ja, præcis. Altså, fordi vi er jo en tid, hvor alle voksne tænker mere på sin egen behov. Vi er bare en tid, hvor det er, at du er ikke afhængig af hinanden på samme måde. Mm. Altså, hvad er det, som kvinder siger? Jamen, eller der er sådan nogle... Jeg ved ikke, jeg kender ikke navne på det, men som så det er en eller anden, der har snakket til kvindesamfundet, der siger, jamen kvinder skal jo have sådan en træning gennem livet. Altså der skal være en vilde ungdomsforelskelse, så skal der være ham, du får børn med, og så skal der være ham, du bliver gammel med. Ja. Der er sådan 3-4 personer i dit liv, ikke? Jo. Hvor og så kan vi andre sidde med en rigtig gammel opfattelse. Ej, men jeg vil godt opleve, at mine forældre blive gamle sammen. Ja. Skal vi gå den vej, så kommer vi tilbage til bilen også. Men altså, det er der også. Altså, det er der helt sikkert rarest, det her med, at man har 2 forældre, der bare er sammen, og som kan sammen. Ja. Men det er bare ikke en realitet mere. Jo. Men derfor også den der med sådan nogle skilsmissegrupper af børn, og få det i talesat. Ja. Det her med at blive anerkendt for den sorg, det er. Den tænker jeg jo, altså, okay, den er måske endnu mere vigtig nu, end den var før. Ja. Fordi før der blev det anerkendt, fordi at det var ikke alle, der blev skilt, men nu, der er det bare så mange. Ja, præcis. Og det er det nemlig. Altså, der er så mange, der oplever det, og der er så mange børn, som jeg faktisk tror bliver tabt bagi, fordi de slet ikke bliver grebet af... Og det er jo det, der er med, det er jo ikke lærernes opgave at skal gribe barnet.
Det er jo ikke, ikke system, det er jo sådan set forældrene. Ja, og det er det jo. Altså, der vil jeg lige tage min fagprofession i hånden. Jeg vil bare sige, jeg ved godt, jeg har lært sådan noget med classroom management og relationspædagogik og alt muligt andet. Men helt ærligt, det er altså stadig mit ansvar kun at lære dem at læse dansk og engelsk og alt muligt andet. Ja, lige præcis. Hvordan de har det, og hvordan I som forældre klarer jeres børn. Ja. Det er altså stadigvæk jer. Det er jo muligt. Det kan aldrig blive mit problem, uanset hvor mange Aula-beskeder jeg skal modtage. Så kan det i sidste ende aldrig blive mit ansvar, hvordan barnets trivsel fungerer i jeres skilsmisse. Nej, overhovedet ikke. Det er, jo, selvfølgelig, det kan håndteres, hvis jeg slår på det for nemt hen, eller, håndterer det fuldstændig uprofessionelt. Ja. Men det tænker bare, det er det færreste, der gør. Ja. Og jeg skal give tid, og jeg skal give kærligheden, og alt det der, og den trøstende skulder, og så videre, og så videre. Ja. Men er der noget sådan lige her hen imod slutningen, er der noget, du som lærer af fagpersonen vil sige, at du vil ønske forældre tog? Altså tænke noget mere over, når de valgte at gå fra hinanden? Jeg tror altså, lærer de der gode historier, hvor man hører forældre, der får snakket sammen og gemmer følelserne uden for døren, og så tager det grudge og alle de antifølelser, man kan have over for hinanden. Ja. Jeg vil ikke beskrive det som had, for jeg tror jo dybest set handler det ikke om... Jeg tror egentlig ikke, at folk hader hinanden. Jeg tror, det dybest set stadig holder hinanden, men er bare blevet såret af helvede til at blive skuffet gang på gang. Ja, det tror jeg, men at man gemmer alle de negative følelser i sin ageren med barnet. Altså, det er et ganske simpelt råd, som man nok hører gang på gang. Det tror jeg også bare kommer fra min mund. Ja. Jeg kan bare nævne, at der er et eller andet, men der sker også noget i vores tid. Altså det der med... Jeg vil bare sige... når man hører det der, hvor det er... Husk at vælge dit barn foran alt andet. Altså bare hele tiden husk at prioritere nu det barn. Ja. Altså lad være med udsigten for det der svigt, du først er gået fra, og så bagefter svigt anden gang, fordi du valgte noget andet fra, hvor du vælger barnet fra til fordel for noget andet. Ja. Altså, det tror jeg nogle gange, vi altid kigger på hinanden, og det kan vi sagtens, fordi vi er også en gruppe lærere, som måske stadig er sammen med vores bedre halvdel. Ja, præcis. Men det der, vi kan jo godt stå nogle gange i situationen, hvor vi tænker, okay, det havde jeg ikke gjort det her. Jeg tror, der havde jeg simpelthen valgt at tage barnet hjem, eller der havde jeg valgt, altså der kan vi godt være lidt bagkloge nogle gange. Ja. Når vi sådan evaluerer, når vi sådan sidder bare i vores egen snakke og evaluerer forældrepartnerskaber, der er gået galt, ikke? Jo. Hvor det er, at vi sådan mærker, at barnet bliver udsat for, eller at barnet får et svigt af en eller anden art, fordi at der er nogle andre, der handler irrationelt i forhold til barnets behov, ikke? Jo. Som vi ser det udefra. Men ellers er det vel det. Jamen, tak for snakken. Ja, tak for snakken. Det var anden del af afsnittet med Nikolaj. Jeg håber, I kunne lide det. Jeg som altid nyder af at gå de her afsnit her. Det her var lidt specielt, fordi jeg kender ham i forvejen, og jeg vidste, det var et særafsnit. Nikolaj er jo ikke en mand, der hverken er skilt eller noget som helst andet. Tværtimod, så lever han i et godt forhold med sine børn. Men jeg håber, I kunne lide det. Udover det, så er der ikke andet at sige, end at vi snakkes på den anden side af jul og nytår. Og så håber I har en helt fantastisk jul og et helt fantastisk nytår. Husk at passe på fingre og øjne og tæer og arme og hvad der nu ellers kunne være af lemmer, der nogle gange kunne springes af, hvis man er rigtig uheldig. Men jeg håber, at vi ses der. Men I må have en dejlig juleferie, hvis I har det. Hej.